Den skriver du med? Jeg skriver med... Jeg kan blive røvhul. Scheisse. En flue. Jeg tror, den kan godt give. Au, scheisse. Ej, den er sgu da helt mørk. Hey, der kommer en løber! Der kommer en løber! Der kommer en løber! Stop! Ej, kom op for mig! Ej, Jakob, jeg tror altså, vi er nødt til at tage den om, fordi der kommer til at stå lavt. Er det noget, du sætter på en fod? Hvad er du gang i? Kom ned med det hus, scheisse. Hvad er meningen, du skulle køre ind? Scheisse. Det gjorde han sgu da. Ja. Eller der var der siger jeg bare. Scheisse. Fik du noget i øjet? Hallo, fik du noget i øjet? Fik du noget i øjet? Hvad var det? En flue? Nå. Hey, Jakob. Scheisse. Jeg fik den her sang lige. Jakob, det er så godt, at du. Nu. Ja, så skal vi i gang med hækkeløb. Og vi løber nu. Nej. Har du det godt, Laurits? Jeg har det. Har du det godt, Jakob? Scheisse. Det I skal bare lige se noget god jeg er til at sætte den op. Den er forvejen af 5 sekunder. Nu er vi ude. Ja, jeg skal jo lige øve mig lidt. Jeg fik den op. Katrine, nu er det meningen. Lad mig ikke til, jeg kan gøre det meget bedre. Jeg er ondt i køleskab. Det er sådan, jeg kan sige det. Du er lige godt. Jeg fik den op. Ja, jeg skal vise min kæmpe talent. Jeg skulle. Ja, det var ikke om det. Jeg kan ikke ordentligt, hun er ikke højere. Laurits, så står der bare. Se, det var kun en. Ja. Jeg tror, det er sådan noget.
er kun lidt fyre, der helst får den her. Ja, så er det til den tid. Den sprøjter med vand. Nu gider jeg ikke det mere. Hamster. Og det var så slutningen på Husjejse, og der er en lokum. Skal du skide? Nå.